Hvert år på PIX, der vælger vi en instruktør, som vi synes er, man kan sige, gået lidt i glemmebogen eller har været overset. Og derfor så er det jo nok en overraskelse, at vi vælger instruktøren af French Connection eller Exorcisten i år. Men faktum er, at selvom William Friedkin er utrolig kendt med netop de to film, så har han lavet sådan en 15-plus film derudover, som er lige så gode, men også kommer til at stå lidt i skyggen af de andre, og dem har vi gerne vil trække frem. Hvis man kigger samlet på Friedkins film, så kunne der godt, altså hvis man kigger på det tegnet, så er en lidt broget karriere. En mand har lavet retssalsdramaer, gyser, kopfilm, en genindspilning af klassikere og deslige. Og midt i alt det, der finder han sin egen stemme. Altså han placerer de her genrefilm i virkeligheden. Han går ud og tager fat i en realisme og vender den realisme tilbage ind i filmene. Noget af det, der overbeviste mig om, hvad han kunne, er en meget, meget særegen dansescene i Cruising, den her film fra bøssemiljøet i New York, hvor Al Pacino går undercover på en bøssebar og ender med at stå og sniffe poppers og danse helt ekstremt meget. For der er sådan et udbrud af spontanitet og en helt rå realisme i den, og samtidig handler den så meget om det film er. Om bevægelse, om at blive bevæget, om at bare blive trukket helt ind i et univers, man ikke vidste, man burde kende. Altså selvfølgelig, som et retrospektiv er, viser vi de store film, dem man er kendt for. Det er en Exorcisten, det er en French Connection, det er en Cruising. Men vi viser også nogle af de film, som er gået mere eller mindre i glemmebogen. En Sorcerer, som er kommet i en ny restaureret version. En Birthday Party, som er hans filmatisering af Harold Pinter teaterstykke. En The Night That Raided Minskies, en gammel, ret forholdsvis burlesk film. Men også nogle af de her 90'er film, som man kan sige, folk har en tendens til at kigge lidt ned på, men som i det samlede perspektiv er helt vildt interessante. Det er en thriller som The Hunted, det er et retssalsdrama som Rules of Engagement og en erotisk korruptionsskandalefilm som Jade. Friedkin-effekten er der. Den er derude, og mange af de film, vi ser i dag, havde været utænkelige, havde det ikke været for Friedkin. Altså, man kan sige, at han redefinerede, hvordan en cop-thriller skulle se ud. Han gav den moderne gyser sådan sin endelige ophøjning. Så på den måde har han også dannet skole for en hel række andre instruktører.